Godmorgen alle sammen, og velkommen til 4. episode af Cut med Gudsmarren. Det er i dag den 14. marts, og klokken den er cirka 9:30. Jeg skal møde 9:50. Jeg vågnede op en lille smule tidligere i dag for at lave sådan nogle huslige ting, sådan noget med at støvsuge. Det var der rigtig meget brug for herinde, og så skal jeg også lige tage en lille smule køkkenet, så jeg ikke har lige så meget at gøre, når jeg kommer hjem fra skole. For jeg er skole fra 9:50 til 13:35 i dag. Så skal jeg lige hjem, jeg skal spise noget. Redigere en lille smule med en video, tage køkkenet, og skal bare afsted på arbejde. Så der er fri kl. 20, og så skal jeg træne efter det. Så jeg har en masse at lave i dag. Det har jeg faktisk også onsdag, det har jeg også torsdag. Jeg har sagt ja til mange vagter, da jeg gerne vil lære alle de ting, der jeg lærer, og så skal jeg bruge pengene. Så. Men nu vil jeg lige tage tøj på, og så tror jeg bare, at vi skal afsted, for jeg skal også lige nå at hente en bog, inden jeg tager afsted til team. Jeg tænker, at vi gennemgiver. Det skal lige være i baggrunden. Så er vi færdig med skole og er næsten hjemme nu. Jeg har lige fundet noget. Jeg har ikke min pung med. Min nøgle, den ligger i pungen. Ja, det er et problem. Jeg kom ind. Jeg tog lige på nogle af mine naboer, og så var jeg heldig nok, at der lige en, der havde lyst til at åbne døren for mig. Så det var rigtig, rigtig dejligt. Det jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal sætte mig ind og redigere en lille smule. Og når jeg lige venter en lille smule tid, inden jeg spiser, så jeg kan sige, har maden i mig så tæt på, at jeg skal arbejde som muligt. Og man kan sige, så tæt på, at jeg skal træne som muligt, så jeg ikke føler mig alt for sulten. Jeg regner så med at tage en proteinbar deroppe, bare så jeg lige kan holde sulten en lille smule længere væk. Og så skulle jeg meget gerne have sådan fået en god mængde kalorier ind, inden jeg skal så op og træne forholdsvis sent. Og så når jeg kommer hjem, så spiser mit sidste måltid. Sådan får jeg de fleste dage, nu hvor jeg arbejder fra 16 til 20. Og det synes jeg faktisk virker helt fint. Så længe det er noget, jeg synes, der giver mening at gøre. I forhold til tid, i forhold til mine macros, og det jeg får ind, og det jeg spiser. Så er det perfekt. Så indrediger igen en video. Forhåbentlig så den kan jeg stå og render, mens jeg tager på arbejde. Så skal jeg også lige nå at tage køkkenet. Så tror jeg sgu egentlig, der er meget mere, vi skal nå. Videoen er redigeret færdig, eller den er faktisk ikke. Der mangler lige en lille smule her, der er noget musik. Men ja, videoen er færdig nu. Jeg redigerer resten af det, kommer hjem. Slags redigerer resten af sådan putte musik på. Baggrundsmusik, musik under træningen, alle de forskellige ting. Så render den nok over natten, og så oplever jeg den i morgen tidlig, inden jeg tager afsted til skolen. Så normalt oplever med videoer som omkring 14:30 til 16, imellem jeg kan sige, det er 10 styk. Så det er nok der, I mest skal forvente, at der kommer en video. I også følge mig på, hvad hedder det, Instagram, hvis I gerne vil vide, hvornår der kommer en ny video, for der ligger altid en story op, så følg med der. Kjeld Giffit. Efter man kan pasta. Gram 4-7% hakket oksekød. Frokost, kød og pasta. Hurtigt på i 8 minutter, så kunne man gerne være der. Så står jeg ved døren. Jeg fik lige et lift næsten hele vejen hjem af Sten. Så går jeg op. Lad min pyjama shake, og så skal vi bare starte til træning.
for tungt, mand. Lukas vil nu se, hvor meget han kan tage på 1 minut, kun ved brug af at drikke vand. Du kan bare gå op, sidde. 83,1. Super. Jeg zoomer lidt ud, så vi kan høre tiden her. Lukas skal løbe derover. Der er en vask derover. Skal han løbe tilbage på 1 minut, og skal han tage så meget på, han kan, kun ved brug af vand. Godt. 3, 2, 1, nu. Der står han i sin naturlige anorektiske habitat. Drikker vand. 4, 3, 2, 1, yes. Sådan der. Vi varer der igen. Lad os se, hvor meget det er. 83,1. 84,3. 1,2 kilo vand. Sådan, mand. Det er sådan, man bulker. Bare vand. Husk at drikke vand. Så er vi ved døren igen. Det var ikke en særlig hård træning, vi fik lavet i dag. Men jeg fik kun lavet 3 øvelser. Det er løft, pull-ups og bend over rows. Lukas og Emil var der, så det er nok min egen skyld, at jeg fik snakket rigtig, rigtig meget, men jeg var også rigtig, rigtig træt. Det er kun dårlige undskyldninger, men forhåbentlig er den bedre træning i morgen. Bryst og arm. Så er jeg lige kommet ud af badet. Til aften spiste jeg 180 gram kødsovs og drak et stort glas mælk på 350 gram. Det var egentlig min aftensmad. Så sådan det nogle gange. Måltiden er ikke rigtig som speciel, kan man sige, og som fantastisk, når man cutter, men sådan er det. Jeg tror, jeg går i sengen. Jeg skal lige have lagt min outfit ud, pakket min taske, så jeg ikke skal lave det så meget i morgen tidlig. Jeg skal tidligere op i morgen og har en rigtig lang dag foran mig. Jeg regner ikke med at filme vlog i morgen, fordi skole fra 8 til 25, arbejde fra 16 til 20, og så træne efter. Der sker simpelthen ikke nok i den dag. Så mange tak, fordi I gav os med. Hej.